Primo Entertainment præsenterer MC's Fight Night i samarbejde med BetSafe, Ekstra Bladet og Faxe Kondi Booster. Så står vi her på plænen i Tivoli. Vi ser bag os, at de er ved at sætte boksringen op til MC's Fight Night finalen 2013. Solen skinner. Vi glæder os. Vi skal i gang med en lodtrækning. Der er stadigvæk få billetter til i aften. Op på tribunen kan man købe en ekstra fed billet, hvor man kan sidde med sin røv i sædet. Ellers så er det bare at komme ind i Tivoli til normal indgang og komme helt op og stå ved bokseringen. Noise, vi skal have trukket lod om, hvilke rapper der skal møde hinanden. Og første rapper, vi ser i aften i kvartfinale nummer 1, det er simpelthen Sommer. Han skal møde Elbanovic, Vestchamp. Kvartfinale nummer 2. Spasmager. Mod Rua. Kvartfinale nummer 3. Skal vi opleve Jarl Smart og han skal møde Kallas. Og i den sidste og fjerde kvartfinale får vi fornøjelsen af at se Jacobo mod næsten gæt, hvem der er. Regerende champ, MC Olli. Det er som sagt i aften kl. 20.15. Det går løs hernede i Tivoli. Hvis I ikke har mulighed for at komme ind, så kan man også se showet. Det bliver streamet. Det gør det på Danmarks Radios hjemmeside. Det gør det på BetSafe hjemmeside. Og det gør det sørme også på Ekstra Bladets hjemmeside. Vi glæder os sindssygt meget. Om ganske kort tid vil der komme live odds op. Og man kan også på det her løbende i løbet af arrangementet. Man kan også gøre det allerede nu. Så tjek det ud. Vi glæder os. Det bliver for vildt. Se jer. 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power.